Okay, jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Der er helt mørkt. Thomas' bil holder. Jeg kan se, der er mørkt inde i huset, men der er lys i mit værksted. Hvad fanden laver han? Prøv at lige snupe ind på, om han kan se mig her ude i mørket. Okay, der står en fucking julekugle i mit værkstedsvindue. Hvad fanden laver han? Hold nu, hvad fanden det er, han laver? Jeg tror ikke, han er sikker. Nå, men det er så det, der sker, når man er så dum at sætte en hængelås på med koden til sit værksted. Og give koden ud. Hvis I nu plejer at sige, at man skal aldrig... Hej! Hej. Hvad laver du? Jeg står lige og ser nogle af vores Snorks-videoer igennem. I mit værksted? Ja, med nissehue på. Jamen, det er jo hyggeligt. Det er jo jul. Det er jo december måned. Der står en julekugle i mit vindue. Ja. Der var ikke meget julepynt over det herovre. Så der kom lige sådan en med. Nå, hvad siger du ser? Jamen, jeg ser nogle af vores, små klip op fra Norge. Der er lidt fratlip, og der er lidt sjov ballade. Jeg havde tænkt, at du bare skulle stå og se det selv, eller hvad? Nej, det kunne da være skide hyggeligt, hvis du havde lyst til at se med. Men det vil jeg da gerne. Ja, jamen lad os da tænde for noget julehygge. Åh nej, hvad har du lavet? Hvad siger du så? Okay, det er virkelig hyggeligt. Det er sgu da fint. Ej, okay, hvor længe har du været her? Ej, det er virkelig hyggeligt. Kæft, det ser godt ud, mand. Okay, der er nisser i mit vindue. Ja. Jeg har aldrig haft julepynt i mit hus før. Og nu er hele mit værksted pyntet til. Det er da super hyggeligt. Okay. Skal vi sidde herovre og se videoerne? Ja, det kan vi da godt. Men hvis vi skal julehygge, så skal vi også rigtig hygge. Så fik vi sgu sat computer og det hele op. Mm. Det ser fint ud. Skal vi ikke lige starte med sådan en her? Jo. Skål. Skål. Jamen jeg sidder der lige og ser nogle af vores klip igennem fra vores tue. Altså det er jo ikke nogen hemmelighed, når man filmer så meget. Så kommer der sgu også nogle sjove klip en gang imellem. Ja, jeg frygter, hvad der kommer nu, fordi jeg ved, der har været nogle vanvittige episoder imellem. Ja. Det er jo ikke altid lige, at Bettina har været lige indforstået med, hvad det var, jeg egentlig havde gang i. Og der var blandt andet nu her, vi har lige været oppe i Salstrømmen Brygge, og jeg tænker, fedt mand, vi skal lige have noget video op for lejligheden. Jeg går så ind, og Bettina er lige i gang med at lægge nogle ting, og lige pludselig så bliver jeg bare beskyldt for. Står du og filmer min røv, dit svin? Nu er den stil. Og det synes jeg egentlig kendetegner dig meget godt, når jeg prøver at lave noget fiskevideo, fordi noget tid forinden, der var vi også i Haderslev og var ude at fiske helleflyn og fik også nogle rigtig pæne nogen deroppe. Og så tænker jeg, efter en god tur, hvor vi var ude, jeg løber lige op på vores balkon og filmer ud, for der så stod folk og rensede fisk, og alle bådene lå lined op, og du var ikke helt med på ideen. Jeg frygter, hvad der kommer nu. Jamen bror, altså, der så vi også forskelligt på det. Jeg var på fiskeferie. Du var på fiske-videoferie. Jeg havde ikke lige stødt på det der før, så jeg så bare en eller anden dovenskid, der prøvede på at knive udenom al oprydningen. Og er du godt klar over, når man har så små ben, som jeg har, hvor stor en kamp det er at komme over alle de her både, der ligger ved siden af hinanden? Åh gud. Ja, du kæmpede det for det. Jeg er sgu ikke meget gentleman i dig der. Nej, jeg skulle da op og have noget video. Og så står du bare og råber af mig. Jeg synes sgu da, det er sindssygt, at tiden er gået så godt igennem, når man tænker på, hvor langt der er. Ja, det må man sige. Nej, men uanset om du synes, at jeg er for filmet for meget eller for lidt, når vi er ude,
Så får vi altså, vi får hygget os, og vi får drukket nogle shaker, som man for øvrigt kan se på det her klip. Nogle mener jeg drikker lidt for meget. Ja, vi er over 12. Det er skidehyggeligt. Glem hyggen. Din sut! Der var hul i bunden. Skål. Skål. Ja, nu Bettina er jo inde på noget rigtigt der, fordi der er ingen tvivl om, at jeg kan sgu godt lide at drikke shaker. Du plejer da også at følge ret godt med. Den helt store forskel på mig, Bettina, er åbenbart, der kan være meget mere shaker i mig, end der kan i hende. Ja, du kan stå op og pisse. Det kan jeg ikke! Nej. Du kan stå og lave snigeren bag ved mig. Jeg opdager det ikke engang. Nej. Jeg kan høre lidt ristel i vandet, hvis der er totalt havblik. Ja. Det sjove var faktisk, det havde vi en lille snak om her, da vi var oppe i Norge sidst. Prøv at se med her. Jeg er sgu da ikke skidt i båd, mand. Det er kun dig, der gør sådan nogle syge ting. Nej, det har jeg ikke gjort. Nej, du har overvejet. Ja. Bettina plejer at sige, at man skal aldrig pisse i hendes båd i hvert fald. Og, det må man da heller ikke. Nej, og første gang vi var da vi var i Havresund, der øffede hun også lidt over, at jeg stille mig op og pisse ud over reglingen der, men... Ja, hvad var det første, du sagde? Ja, Bettina, det er ikke din båd. Nej, lige præcis, det var det heller ikke. Ja. Jeg har pisset et par gange ud over reglingen her, men jeg har ikke pisset nær så meget i båden, som andre har. Det kan du bare hælde. Hvorfor så? Så der har den lille prinsesse sidder foran. Nu må du ikke kigge. Ja. Ja. Det er fordi, at jeg har bare godt kunne lide at få luft til ballerne. Ja. Det er bare dejligt. Lige forbrikke lidt med mamløjserne. Prøv. Mad smager bare bedre på vandet. Hvorfor? Ja, fordi du ikke behøver at vaske fingre, inden du spiser. Der er lidt af hver til at give smag. Ja, lige præcis. Folk fra helvede. Forresten, var det en god mad, jeg smurte til dig i går. Ja. Men noget helt andet af. Lige apropos dig og din lyst til discobajer. Hvor meget får du egentlig drukket, når vi er ude? For jeg kan huske en meget sjov episode, hvor at, det faktisk godt kunne virke som om, at du lige havde fået... Lidt for meget? Ja! Hvorfor det? Ja, det ved jeg ikke, hvad for en fisketur du troede, du var på. Jeg var i hvert fald tydeligvis ikke på den samme fisketur som dig. I hvert fald ikke efter den samme fisk. Det tager vi lige op og skælder den lige en helle flytning, ikke? Nå ja, prøver vi igen. Jeg lader den bare køre. Ja, ja. Ja, det er sgu den største pikvar, jeg nogensinde har set det der. Men flot var den. Og som jeg husker det, så var det ikke den eneste gang. Det var bare den eneste gang, jeg fik det på kamera. Ja, der er jo ingen tvivl om, hun snakker afsindig meget, når vi er afsted på ture. Bare når vi sidder i en sofa og får en jækker. Så kan du jo godt snakke. Men jeg har da bestemt fundet den rette måde at få Bettina til at holde kæft på. Ja, du har da vist fundet et par stykker efter den. Ja, og det er ikke noget sjovt. Man sender Bettina til Norge, smider hende ud i en alubåd, og så spænder en ordentlig elflønder for den alene. Så mister du lige din tunge. Et kort øjeblik i hvert fald. Kommer det klip, du morder dig sådan over nu? Ja. Det er lige før, den kan få dig til at holde kæft. Lad os se det her. Okay.
ser rød hoved. Jeg kan næsten ikke bære min arm lige før. Altså, det er lige før fisken kan få dig til at holde kæft. Hvor dybt vand er vi egentlig på? 37. Nej! Jeg mener ikke seriøst. Ja. Er du godt klar over, hvor fucking hårdt det var? Er du sindssyg, mand? Den trak jo fuldkommen til. Den trak fuldstændig sindssyg. Ah, der er sgu ikke mange kræfter sådan. Jeg var lige ved at dø, mand. Som i, seriøst, jeg havde geléarm, kan jeg godt sige dig. Og så vidt jeg husker, så var det vist ikke kun mig, der fik geléarm af den fisk. Nej, der er vist et eller andet med deroppe, at der er to gaffer til de fisk. Den ene, det er en regulær gaff med et ordentligt håndtag, og den anden, det er en gaff i et stykke ræb. Og panik. Jeg tager gaffen i håndtaget og blev i den grad kastet rundt langs med siden af båden. Ej, du kan ikke have nok båden. Vil du have nok båden? Ja. Er der rykket? Ja. Jeg var virkelig presset der, men jeg var vist ikke den eneste, der var lidt presset over kræfterne i de helleflynder der. Forskellen på dig og mig var bare, jeg holdt kæft. Hvad gjorde du? Du lød bare som en, der sad og pressede ud på trykkeriet, altså. Ja, det var du da ikke. Det var du da ikke bleg for at sige. Jeg tænker, fint, man tager lige kameraet, fint fighten og alt muligt andet. Og så kommer der alle mulige kommentarer ind over. Prøv at høre med her. Hvad så, Thomas? Kan du komme til for snabel, mand? Er nummer 3? Du lyder som en, der er ude skide. Ej, undskyld. Hvor kæft, hvor er det sjovt. Vi fik ikke prøve med stængehår. Ja, ikke nok med, at jeg lyder som om, jeg rent faktisk var ude at skide. Den fik mig sgu også presset ud, sådan en rigtig skovskiderstilling under fighten. Så, det så godt ud, det må man sige. Især når man lige stod i første paket bagvæk. Nogle gange selv skal jeg videokamera. Ja, der kommer så mange gode klip for vores ture, som ja, vi desværre ikke selv får lagt ud på vores kanal. Men, men ja, de har afsindig mange kræfter, sådan nogle fisk. Det er helt vildt. Ja. Ja, det fandt du da i den grad ud af. Altså, mine fisk, de opførte sig ordentligt. Det var bare en lang, sej kamp op til overfladen. Hvorimod dine, de skulle bare til bunden 3 gange. Og det sjove var, at du blev lige overrasket hver gang. Ja, og specielt med den her, der var jeg sgu ved at tabe stangen i vandet, da den stak af. Jeg havde lige taget den op i fightbæltet, og så... Som lille afrunding på hele den her video, så synes jeg faktisk, at I lige skal se Bettinas helleflynder, som var med i klippet her, efter den kom op, og hun sad med. Fuck, hvor er det vildt, mand. Hold kæft, den er tung. Den vejer minimum 30-40 kilo. Ja. Det tror jeg snart kan gøre det. Ja, sådan. Ja, og så synes jeg, det er også vigtigt at sige, at det her det er jo nogle af de få gennemtænkte episoder, vi har haft. Altså, selvfølgelig, det er fiskeri, det er fedt, men hold kæft, hvor har det også været sjovt, altså. Ja. Vi har fandme godt nok hygget os. Det er helt åndssvagt. Vi har hygget os rigtig meget, når vi har lavet de her videoer. Og det her, det er jo bare en brøkdel af alt det lort, du har, som egentlig bare kunne være en eller anden fraklipsvideo, altså. Nu viser du min. Skal vi så ikke også se, hvad der fik fremkaldt en skovskiderstilling med dig? Det var sgu flot, det var det. Ja, det var altså også en rigtig fin fisk. Så Thomas, er den lige stang som min? Du ser sgu lidt imponeret ud, sådan det havfiskeri, ikke dig? Tilbage er der jo kun at sige... Knæk og bræk derude. Tak fordi I vil se med i lidt af vores fjollede fraklip. Håber I har fået bare et eller andet smil på læben eller et eller andet ud af det. Det var rigtig fedt. Ja. Vi har i hvert fald hygget os.
med at gense det. Så ha' en god jul. Ja, god jul derude. Skål. Skål. Blev det ikke lidt useriøst, egentlig? Altså, det er meget hyggeligt, men det har jo ikke vist en skid om, hvorfor vi er så forelskede i Norge, som vi er. Altså, skøn natur, fedt fiskeri, fed båd, meget vand, klipper, whatever. Vil du gerne have, at der kommer lidt af det nu? Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Det er altid sjovt at dele det fede med andre. Ja. Jamen, så se med her. Ja, det er fint.